Hvad tror du er det mest brugte FIFA-kort nogensinde? Åh. Oh. Det mest... Åh. Oh. Det lyder jo fake. Ja. Men okay, hvilket FIFA er vi i? Så står her FIFA 19. Og lad mig sige, det er en spiller, som har rigtig, rigtig, rigtig mange brugte i FIFA 19. Det okay. er ekstremt mange brugte. Det føler at alle her om. Åh, oh, wow. Kan jeg afslører, det er en mand. Det er jo fint at vide. Ja. Uh, for jeg tænkte, hvis det var sådan FIFA 17, med de der Botland-smålinger. Ja, sådan ja, der. men det er jo sådan noget, vi den stil vi er. Uh. FIFA 19, sådan, hvis du sag på et kort, alle bare havde. Her ja, Jeg siger ikke Pope. Uh, det er et godt bud. Det er, uh, det er Lala. Kenny Lala? Ham der er højrebakken ja, ja. fra Frankrig. Der står FIFA 19. Hvad? 49 millioner kampe. Jeg tror også det er fordi han fik i FIFA 19. Jeg tror, han havde fire informs. Ja. 8 timer the season. Okay. 97-materiøret match. Det var sådan, at han havde alle kort i hele spillet. Ja, det er rigtigt. Ja, okay. Nå, er han det mest brugte nogensinde? Det står. Også fordi at hans normale kort er jo useless, så det kan du ikke bruge. Præcis. Men det er jo sjovt, når du så tænker sådan en som Lassie Nick Pope. Jamen, han fik jo aldrig en form så du har aldrig en grund til at blive ved med at bruge ham. Det er rigtigt. Og Lala, sådan, han havde måske et lille guldkort, som du kunne bruge på de starterhold. Ja. Så fik han en N-form, som du kunne bruge på hele. Så han, han, han får han gik på sådan en graf, der hele han bare altid bare med på folksens cirka prisskala. Præcis. Det er faktisk rigtigt. Så det giver mig faktisk lidt mening. Sygt nok alligevel. Det er vanvittigt en kampe i hvert fald. Ja. Men jeg, jeg, kan tydeligt huske det i hvert fald også, at, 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 at det var sådan en... Ja, jeg folk, fik ham også, også i timer sidste i rød. oh, nej, men... Jeg tror faktisk jeg, jeg, købte faktisk hans inform, før der var sådan en hype omkring ham, og så steg han pris. Oh, okay, sagt. sejt. Det kan godt lade sig. <laughs>